Før Emma Enterprise, der skulle alle henvendelser fra kunder af ske manuelt, sige at vi skulle lave alle svarene fra bunden af, og det samme med oversættelser til de udlandske kunder, det skulle også ske i andre programmer, så vi havde ikke ligesom nogen samlede løsninger et sted. SiteSales har bygget Emma ind i vores Sentis-system, så det er, at vi undgår at skal have fat i 2 forskellige systemer. I takt med, at vi har vækstet og gået ind på det tyske marked, har vi også helt naturligt fået flere henvendelser fra vores kunder af. Emma Enterprise har så været med til at gøre, at vi kan håndtere 60% flere henvendelser med det samme antal medarbejdere. Vi kunne godt se, at der var en mulighed med AI i takt med, at vi udvider til andre lande, ved at vi kan få oversættelserne fra det givet sprog til dansk, og så igen så kan vi svare fra dansk til det sprog, vi nogle gange skal svare ud på. Udover oversættelse hjælper det også med svarforslag til kundeanmeldelserne, og det gør, at vi sparer tid på hver enkelt kunde. Under implementeringen har der været en tæt dialog både på mailen og telefonen for at sikre sig, at det hele går, som det skal. Derudover er der kommet løbende opdateringer med nye funktioner af Emma, som kan bruges i vores dagligdag. Vi er utrolig glade for samarbejdet med SiteSales og glædes til at fortsætte med Emma.